Udsendelsen er sponsoreret af Kvickly i Middelfart. Se flere MLTV filmklip på www.middelfart.tv. Velkommen til Middelfart Lokal TV. I denne her omgang, der har vi selvfølgelig et par indslag til jer, og vi starter ud nede på gågaden. Fra den 15. til den 19. september var der international marked, og vi sendte et par folk derned for at blive klogere på, hvad det gik ud på. Men det kan I se om her. Den 15. til den 19. september havde Middelfart besøg af et internationalt marked. Det er et marked, der rejser rundt i hele landet og viser produkter frem fra mange forskellige lande. De fleste af produkterne er fødevareprodukter, men vi havde Ali og Bent Ove ved at kigge på sagerne, men da det var et internationalt marked, så måtte de over og snakke engelsk. De fleste af dem, der stod og solgte produkter, kom fra det land, som produktet kom fra. Og heldigvis så kunne de fleste engelsk. Men se her, hvad de to fik ud af det. That, what are you preparing? I'm preparing, we make donuts. I make the Hollandse donuts. It's very famous. Back in the Netherlands, the oliebollen. Okay. And what is your experience? Do the people of Denmark, or the people of this town, they like your donuts? They love my donuts, yes. They come back every day to take more and more. And all the flavors like we have here on the plates. And they try everything and we love the Danish people. Beautiful people. We come every day early in the morning for this beautiful city to prepare the products fresh for the people, of course. And we also have the pancakes, which is very famous. You can see it over here. And a papieren pose. Very nice. Oh, jij kan tellen wie is in de klas. En plastic. Lekker pose. Oh, is oké. There you go. Oké. Ja. Merkbaar. So, would you like to tell us about the experience being here in Middelfart? It's a nice experience to be here, and we come with the whole market. We travel all together. We are from different countries, and we sell nice products. We just hope that the more people come to us to see what we sell and the quality of the products. Maybe they don't find it here, and maybe they can taste something delicious from us. And I hope that the people come to us. So tell me about something about your product. What are you selling? I sell Italian products, salami, ham from Italy. In the market you can find also cheese from Italy and olives from Italy, and also different nice things from the other stands.
So what is the speciality about your product? Our products from this company, the Best of Italy, are special because they come from Italy, and they are the most famous products that you can find it only in Italy, and maybe in the only the special markets here. But only here you can have nice ham cut by hand, and also nice salami directly from the original fabric from Italy. What is your experience, the people, the local people here in Middelfart? Did they like your product? Yes, almost all the people like our product, and they buy something from us. But I think the weather is not so nice with us, and maybe because of this that we don't have so many clients. Thank you very much. You're welcome. Have a nice day. So would you like to tell us about the experience here in this town? It's a very nice place, and we come for the first time here, and we do the market every year 1 week, and we travel to Denmark, and it's very nice. Did people like your fish and chips? Yes, most of it like it. Yeah, some people don't like fish. They share. That's they you will take other food. But this is very famous. Danish people don't know the system. So when you have plenty people, you sell fish, but it's only fresh or smoked. Yes. When she try it, then she think, hey, it's very nice. And she eat it, it's very good. So thank you. The people are very happy, they try it and think, hey, I know the system, but very nice. I love it. Very much. Yeah. And I hope that you got a nice experience being here in Middelfart. I think this month, you can better stay in the summertime. It's more people on the street and everything. It's a little bit, that's the problem, that not too much people on the street. I hope so. I think so. Thank you very much. Yeah, thank you. Would you like to tell us about your experience being here in Middelfart? All right, in general, we are very glad being having this opportunity of traveling around the country. It's a beautiful country, Denmark. We're glad to be here. Middelfart is apparently one of many beautiful harbor towns in Denmark. It's beautiful, small coast town, and we're glad to be here, absolutely. Met nice people here. We visited some beautiful places here. So what is the response of the people about your burgers and chips and? Yeah, they're very happy. They're very happy to meet us, to have an opportunity to try our products, and we are getting a lot of positive feedback. So we are very, very glad about it. Yeah. And did you think that the people, they really liked it? Yeah. Absolutely. It feels like it's not enough of events like this going on in the town. So I think the responsible people should think about it. Yeah. Bringing more attraction to this beautiful small town, yeah. So I hope so that the people will come. In a majority and they taste your food and. We still have a couple of days. We close at Saturday, so everybody more than welcome to visit the international market. Yeah. Thank you very much. So nice of you. Som I kunne se, så var det jo et internationalt marked, og derfor så var det meste af indslaget selvfølgelig på engelsk. Men nu skal vi ned og høre noget god rockmusik, og det var optaget under jazzfestivalen her i år, og det er med Go Go Bali. Yeah! Kan I godt holde til det, Middelfart? Jeg løb til sikkert, da, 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 da. Jeg har glemt min laptop, Christian, så vi kan spille det der.
Det er lidt noget andet person, I fik nu. Kan I godt holde til det? Kan I godt holde til det? Ja, det er vi glade for. Okay, så skulle der lige faldet et nummer lige der. Mine damer og herrer, vi er Go-Go Berlin. Nej, vi er ikke stoppet. Nej, vi er Go-Go... Whatever you want us to, lady. Come on! Thank you.
Efter I hørte et af de mere kendte numre med Go Go Berlin, så skal vi ned og høre om Klimabyprojektet. Der var det sidste borgermøde, og det var nede på Vesterskole. Men se med her. Den 15. september var der indkaldt til borgermøde på Vesterskole. Her kunne interesserede borgere og grundejere osv. komme med de sidste indspark til Klimabyens projektområder. Borgmesteren startede med at byde folk velkomne, og derefter så var det GHB og Oregon, som forklarede lidt om, hvor langt man var nået med projektet. Herefter så blev folk delt op i fire debatgrupper, og det var så her, man så havde den sidste chance for at komme med bemærkninger til selve projektet, før det ryger i byrådet her i oktober. Efter byrådet har vedtaget det formodentlig, så er der nok ikke de store chancer for at lave om på projektet. Men vi starter ud med Sten Dahlstrøms velkomsttale. Velkommen til Vesterskole og velkommen til Klimabyen. Vi ved det jo alle sammen. Vi har set det i dag. Det regner, og det regner mere og mere. Og de endda lov regn til næste fredag også. Det er ikke for at være pessimistisk eller negativ. I gengæld har det lov til at være weekend. Vores farve er under pres, og vi får oversvømmet kælder og have, når vi rammes af skybrud. Det er en udfordring, og det er en udfordring, vi skal håndtere. Spørgsmålet er dog ikke kun, hvordan vi sikrer gode klimatilpasningsløsninger, der håndterer vandet på acceptabel vis, men hvordan klimatilpasningen ligefrem også gør byen til et bedre sted at bo og leve. Med Klimabyen ønsker vi derfor at stå i dag for en smartere regnvandshåndtering, der skaber mere værdi for byen, både miljømæssigt, økonomisk og socialt. Klimatilpasning er en udfordring, vi skal løse i fællesskab, og det er bestemt ikke en enkelt proces, at man kan projekte fra papir op til virkelighed. Der er mange hensyn, der skal tages, og mange parter, der skal inddrages. Derfor er det selvfølgelig også rigtig dejligt at se, at I møder talstærkt op, og der skal høre stole ind, for I møder talstærkt op, fordi I selvfølgelig kærer jer om projektet, I kærer jer om jeres by. Vi har nu været gennem en længere proces med en arkitektkonkurrence og flere borgerarrangementer. Vi har i processen haft fokus på at lytte til jeres lokale indsigter og har tilstræbt at sikre os, at I har reelt medindflydelse på udviklingen af de fysiske løsninger, der nu skal implementeres uden for jeres gadedør. I aften vil vi gerne kvittere for jeres input og ikke mindst også jeres tålmodighed og vise jer, hvordan stregerne ser ud lige nu. Det er fortsat muligt at rykke på detaljerne, men det store anslag ligger fast. Vi tror på, at vi rammer rigtigt, og vi håber, at I er glade for og tilfredse med resultatet. Klimabyen dækker jo over den vestlige del af Milford by, Pigekvarteret, kvarteret omkring Asiens Allé og Kongovej, samt den historiske bydel omkring Gamle Havn og Alhusvej. Vi har valgt at opdele området i tre overordnede delområder, som vi kalder Skovkvarteret, Allékvarteret og Bykvarteret. Med udgangspunkt i vandens løbebane gennem de tre forskellige kvarterer, arbejder vi med en strategi, hvor det blå og grønne element indgår i et gensidigt styrkende samarbejde. Vi viser med Klimabyen vandens mangfoldighed, når det bevæger sig igennem landskabet og trækker et frodigt spor efter sig. Et spor, der er affødt af de tre kvarterers forskellige kvarterer. Tilsammen rummer Klimabyen en stor arkitektonisk spredte i mulige regnvandsløsninger til forbilledlige eksempelværdi for andre byer lande, og jeg tror ikke, der går en uge, uden vi bliver kontaktet af andre byer lande, der gerne vil se, hvordan vi har grebet det an her i vores kommune. Vandet skaber jo frodighed, og vandet viser vejen til et grønnere, et sundere og et sjovere Middelfart.
Dermed vil jeg give ordet videre til Jakob Fischer fra GHB, landskabsarkitekter og Morten Korsborg Kiersen fra Orbicon, der vil tage os på rundtur i klimabyen. Så endnu en gang velkommen til Vesterskole, og ikke mindst velkommen til klimabyen. Det var en lidt længere seance, så vi fik os et kort interview med Jakob Fischer fra GHB, landskabsarkitekter, inden det hele gik i gang. Jakob, nu holder man møde her om klimabyprojektet. Kan du fortælle lidt om, hvad går det ud på i dag? Det går ud på, at nu har vi lavet det, der hedder dispositionsforslag. Og det ord, dispositionsforslag, det skal tage sådan meget bogstaveligt. Det vil sige, at vi har disponeret arealet. Det vil sige, at det er sådan det overordnede koncept for de tre bykvarterer. Det er det, vi vil fortælle om. Og det er så der, hvor borgerne har mulighed for at se, hvad der sker lige ude foran deres egen dør, og de kan se det i den større sammenhæng. Så hvis de har nogle kommentarer, så er det nu, de kan komme med det. Og så vil vi selvfølgelig gøre, hvad vi kan for at indarbejde det, hvis det er noget, der er relevant, vel at mærke, ikke? For projektet. Vi snakkede lidt om lige her omkring sommer, der havde I noget, I kaldte klimadagene. Kan du fortælle lidt om, hvad fik I ud af det? Det var 3 dage. Der havde vi 3 dage, hvor vi holdt møder med en masse forskellige interessenter, blandt andet kirken, menighedsrådet, ældrerådet og handicaprådet osv. Men så også borgerne oppe i de enkelte bykvarterer, altså det vi i projektet kalder for skovkvarteret, det hedder vist pigekvarteret i dag, og så det vi kalder for allékvarteret. Jeg ved ikke, om det har noget navn, det tror jeg ikke. Og så det, vi kalder for bykvarteret, som er sådan den ældre bydel. Ikke? Der fortalte vi om projektet og gik rundt og snakkede om det sådan en til en, som man siger. Ikke? Man kan ligesom gå og pege, og her sker der så det og det og det. Og det havde borgerne jo selvfølgelig nogle bemærkninger til. Ikke? Og det, der blev vi rigtig meget klogere på, hvad der var muligt og hvad der ikke var muligt, og hvad der i øvrigt var problemer i al almindelighed. Og det har betydet, at projektet har ændret sig fra vores konkurrenceforslag, hvor vi ligesom havde én viden, og så til nu, hvor vi har en anden viden, en større viden om de faktiske forhold. Så projektet har ændret sig lidt ved at man har taget borgere med ind? Ja, for søren, det har ændret sig markant på nogle områder, og så er der andre steder, hvor man kan sige, hele konceptet, det er sådan set det samme. Det har ikke ændret sig. Det er nede i detaljerne, at det har ændret sig. Hej. Og i dag, der kan man sige, at hvis folk vil have det sidste indspark, så skal man møde op i dag og komme med det i dag. Ja, så er det nu, man skal komme. Ikke? Fordi det næste, det er, at det går til politikerne. Og når det så er blevet politisk vedtaget, jamen, så er det sådan, på dispositionsforslagsniveau, så er det fastlåst. Ikke? Så er der stadigvæk en detaljprojektering, ikke? Hvor man skal ind og finde ud af en masse detaljer og sådan noget. Men det ligger så i de næste faser, de kommende faser. Ved du noget om, hvornår det går i høring i byrådet? Kan jeg faktisk ikke den der... Det må vel være inden for en måneds tid eller to? Jeg ved, at jeg 5. oktober, der skal jeg til møde i byrådet og præsentere det for politikerne. Og hvordan arbejdsgangen er i byrådet, det har jeg faktisk ikke rigtig kendskab til. Det, jeg passer mit arbejde, så skal de bare passe deres. Det er klart. Men der møder som sædvanligt mange op. Det har vist, at der er ret stor interesse. Skal da lige love for, at der kommer også flere nu, end der var, tror jeg, 60 tilmeldte, men det ser ud som om, der er mere end 60, der er gået ind ad den dør der. Jamen, I skal have held og lykke med diskussionerne i dag i hvert fald. Tak skal du have. Som I kunne høre i interviewet, så skal Jakob Fischer i byrådet her i oktober. Vi vender os selvfølgelig tilbage til projektet, når byrådet har vedtaget selve klimabyprojektet. På det tidspunkt er der sikkert også kommet flere detaljer vedrørende projektet. Vi håber at kunne få alle involverede partnere til at mødes med os et eller andet sted, så vi kan vise jer, hvordan projektet ser ud. Forhåbentlig med en masse flotte billeder, men nu får vi at se. Der skal jo en hel del penge til sådan noget byggeri, og her i kommunen der har lige været første budgetbehandling. Og det kan I se en lille uddrag af her. Det er borgmesteren, der egentlig sådan runder det hele sammen, og det er i starten af budgetbehandlingen. Men resten af det kan I se på internettet. Der er små 47 minutter, så der kan I altid gå ind på www.middelfart.tv, hvis I vil se resten. Velkommen til byrådsmødet. Vi starter med sag 251, første behandling af budget
2016 til 2019. Der blev den 6. september indgået budgetforlig med opbakning fra samtlige 25 medlemmer i byrådet. Det vidner om, at vi i byrådet er optaget af i fællesskab at udvikle vores kommune. Vi har et godt samarbejdsklima, er gode til at finde fælles løsninger, og vi respekterer og imødekommer forskellighederne på tværs af partierne. Det vil jeg meget gerne anerkende. Det er i mine øjne en meget stor styrke for os, at vi kan signalere samarbejde og enighed over for borgerne. Derfor vil jeg også sige tak til jer alle sammen for med- og modspil i processen. Det har været nogle gode drøftelser, vi har haft sammen. Også tak for de mange høringssvar, vi har modtaget, og vi har efter høringsperioden haft givende dialogmøder med hovedudvalget og med ældrerådet, handicaprådet, frivilligcenteret og ungdomsrådet. Alt sammen har det medvirket til at kvalificere indholdet og prioriteringen i den budgetaftale, vi har indgået. Også en tak til direktionen og økonomiafdelingen for at sætte et godt og kvalificeret budgetmateriale til rådighed. Der er mange gode elementer at læse over i budgettet. Jeg vil i dag komme ind på en række af de væsentligste. Ord er mange gange taknemmelige, og visioner og strategier kan hurtigt blive vidt løftige. Derfor er jeg meget glad for, at vi med budgetaftalen skaber en klar rød tråd fra byrådets vision frem mod 2020. Ordene begynder her og til budgettet. Den røde tråd mellem budgettet og vision skaber en helt tydelig fortælling om udviklingen af vores kommune. Til visionens to første signaturindsatser, Milfart Marine og Klimalaboratorium, er der således afsat samlet 24 millioner kroner over de kommende 3 år. Det er helt afgørende, at signaturindsatserne bliver projekter, som involverer kommunens borgere. Der er derfor igangsat en inddragende proces, så alle gode idéer kan komme med i betragtning, så vi kan få skabt nogle signaturer, som vi kan være stolte af og blive til glæde for borgere, turister og erhvervsliv. Vi ønsker at gøre Milfart Marina til et større aktiv, end det er i dag. Formålet er at skabe et rekreativt samlingspunkt i samspil med naturen og gøre marineområdet mere alsidigt og attraktivt med henblik på at afvikle events, tiltrække turister, drive forretninger og foreninger, som vil være et dagligt aktiv for borgerne. På klimaområdet fortsættes med nye projekter for at være på forkant med udviklingen og understøtte Milfart Kommunes brand som den grønne vækstkommune. Udover signaturprojekterne fortsætter vi et ambitiøst anlægsprogram på 68 millioner kroner årligt. Vi fortsætter skolerenoveringsplanen på 26 millioner kroner årligt, og ikke mindst stiplanen, hvor der er afsat 6 millioner kroner årligt. Hertil kommer en række anlægsprojekter, som støtter op omkring vores klimavisioner, eksempelvis klimatilpasningsprojektet i den vestlige bydel i Milfart. Jeg har ligeledes derfor været enige om at sætte midler af til trafiksanering og forskyndelse af Havnegade, Østergade og Kappelsbjergvej, så vi kan få skabt et helt stykke område omkring det nye bycenter til glæde for byen i mange år fremover. På bosætningssiden opruster vi også nye attraktive udstykninger i Boring og ved Falstersvej Milfart skal nok få ben at gå på, og så har vi afsat 3 millioner kroner årligt til indskud i almen boligbyggeri, hvilket fører til anlægsarbejde for mere end 30 millioner kroner årligt. På den måde sikrer vi, at der er boligtilbud til alle i kommunen. Netop gode bosætningsmuligheder er en medvirkende faktor til at tiltrække nye virksomheder. En anden faktor er at have et generelt erhvervsvenligt klima. Derfor har vi også med budgetforliget afskaffet dækningsafgiften endeligt. Vi er i top 10 i Dansk Industris undersøgelser med erhvervsvenlighed, og den position skal vi kæmpe for at holde i de kommende år. Et godt samarbejde mellem erhvervslivet er også helt afgørende for, at vi også fremadrettet skal holde vores ledige mellem de 10 laveste i Danmark. Ligesom vi skal være dygtige til at tiltrække tilflyttere, virksomheder og skabe arbejdspladser, skal vi sørge for, at vores borgere får den bedst mulige service i hverdagen. På ældreområdet modtager vi faktisk stor ros fra vores brugere, især til personalet. Det er vi naturligvis rigtig glade for. Men vi er samtidig også godt klar over, at midlerne ikke er mange i ældreplejen, når vi ser på niveauet på regionsplan og landsplan. En stor del af de ældre klarer sig heldigvis godt og længere i eget hjem, men har til gengæld også brug for desto mere hjælp, når behovet melder sig.
Derfor afsætter vi 2 millioner kroner ekstra til ældreområdet, midler som skal bruges på en bedre normering på plejecenter og hjemmeplejen, så der er ekstra hænder til at tage sig af de ældre, som har mest brug for det. Et andet område, som har optaget os meget i budgetprocessen, er skolerne. Alle, og jeg understreger alle partier i byrådet, vil det bedst muligt for vores folkeskole. I årets budgetforhandling kredsede snakken sig omkring forslaget med at knytte heldagsskolen tættere på det almene område. Det havde vi gode drøftelser omkring i byrådet. Drøftelser, som viste høj grad af ønske og vilje på tværs af partierne til at finde de bedst mulige tilbud og løsninger for de enkelte elever. Det var vigtigt for os alle sammen, at økonomien i forslaget faldt bort. Men vi er enige om, at der skal arbejdes videre med at finde gode og fleksible løsninger i en tæt dialog med skolerne og forældrebestyrelserne. Målet er at finde løsninger, der tager udgangspunkt i det bedste for den enkelte elev. Institutionen skal ikke ske på baggrund af økonomi. Det, synes jeg, er en af de stærkeste signaler i vores budget. I øjeblikket ser vi frygtelige billeder af befolkningen på flugt fra deres hjemland. Jeg vil gerne signalere meget tydeligt, at vi er klar til at tage ansvar, og vi gør vores yderste for, at de flygtninge, som kommer til Middelfart, føler sig godt modtaget, søges hurtigt tilknyttet til arbejdsmarkedet, og ikke mindst integreres godt i vores daginstitutioner og skoler. I 2016 har vi derfor afsat 25 millioner kroner ekstra til forsørgelse og integration af de flygtninge, vi i øjeblikket modtager i vores kommune. Vores borgere med sindslidelser er en anden sårbar gruppe i vores samfund. Med budgetforliget mener jeg, at vi har fundet en balance for området, hvor vi i fremtiden vil have en styrket vifte af tilbud til psykisk sårbare og sindslidende borgere. Det uvisiterede værested vil være et ekstra tilbud og samtidig forbedre vores åbningstid og dermed mulighed for at komme i vores tilbud i endnu større omfang end i dag. Helt overordnet tror jeg, at alle er enige om, at det er et godt budget, vi har vedtaget for 2016. Men lige så godt det er for 2016, lige så dystre ser årsdagsårene ud. Det er ikke gået ubemærket hen hos nogen af os. Det kan og vil så tydeligt blive en vanskelig budgetlægning, når vi når til budget 2017. Sagen er den, at finansieringstilskuddet fra staten på 3,5 milliarder kroner er tildelt etårigt, samt at regeringens målsætning om at omprioritere 1% årlige årsdagsårene indregnet i de beregningsmodeller, der ligger bag budgettet. Omprioriteringsbidraget må som udgangspunkt ses som et reelt udtryk for besparelser i den kommunale sektor. Besparelser, der muligvis er tænkt som en finansieringsmekanisme til efterfølgende finanslovsforhandlinger. Dette begrænser reelt byrådets muligheder for egne prioriteringer. Det må derfor forventes landspolitiske drøvelser omkring denne fremgangsmåde for den kommunale budgetlægning. Derfor har vi i forligskredsen været enige om, at vi må afvente de politiske forhandlinger mellem kommunernes landsforening og regeringen omkring kommunernes økonomi i sommeren 2016, inden der træffes for vidtgående beslutninger omkring økonomien fremadrettet. Men vi skal være klar til, at den vanskelige situation indtræffer, så derfor kommer vi til at diskutere og håndtere udfordringen i løbet af foråret 2016. Dermed også sagt til hele organisationen, vi kan desværre ikke kontrollere økonomien i årene, der kommer, som vi gerne vil, så vi skal være parate til at handle efter de anvisninger, vi må få. Opsummerende kan man sige, at budget 2016 er et budget i økonomisk balance med en rød tråd fra visioner til konkrete indsatser. Vi er en kommune i stor udvikling. Vi har lavet en budgetaftale, som skal for det første omsætte visioner til virkelighed, hjælpe grupper i samfundet med særlige udfordringer, prioritere flere midler til ældre og endelig fokusere på de fremtidige økonomiske udfordringer. Den aftale er meget tilfreds med at indgå med et samlet byråd, og jeg indstiller således med økonomiudvalget, at budgetforslaget oversendes til anbefaling i byrådet her i salen den 5. Efter at have hørt lidt om budgettet, så skal vi til lidt musik. Det er fra Open Air i år ude på Tvillingegården. Og inden længe, så kommer der et lille interview med Preben, som var oppe i studiet for at forklare lidt om Open Air. Men det er først næste gang, vi sender. Men nu går vi til noget god musik, og det er 5. afdeling af Open Air.
Det er syvende gang, der er åben air på Tvillingegården i Middelfart. Vi har rent redigeringsmæssigt valgt at mixe solisterne sammen, så hele showet er delt op i afsnit. Så følg med i de enkelte afsnit på Middelfart Lokal-TV. Jeg kan godt det her, for det hørte jeg før. Vi mødes vel snart igen. The time is right, the perfume fills my head. The stars get red and all the nights so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. Så regner det med jenter på terrassen. Dem stak vi ved i strømperne så før. Før jeg skal sige her hvor sparkassen. Så er vi nået over til en... Jo, vi er. Nej, det er ikke det sidste endnu. Og jeg håber, at det var det, du ville sige. 1967, der blev jeg født. Der blev lanceret en film, Jeg er sgu min egen. Siger det jer noget? 500.000 kroner fik den i filmstøtte. Og det blev et mega flop, og det var rigtig, rigtig mange penge, har jeg ret. Altså, det har jo bare været vildt mange penge i 67, ikke? Og det blev et kæmpe flop med den film, men der er jo i hvert fald et nummer, vi kender med Daimi. Og det synes jeg da bare, at vi skal have nu. Det er ikke nemt at skulle være sig selv. Men det kan jo gøres med lidt lykke og held. Først så bliver man født, og så bliver man dybt. Nogle de bliver solgt, de allerfleste købt. Men vi er dog nogen, som ikke er til salg. Jeg sætter min hat, som jeg vil. Og sætter den gerne på spil. Jeg bærer min byrde med smil. For alt er et spørgsmål. Stil. Men af og til så kniber de, det er de andres fejl. Eller også er det bare mig, der er så pokkerstejl. Jeg sætter min hat, som jeg vil. Og sætter den gerne på spil. Jeg tager mine kløser, min mand. Man skal bare bruge sin forstand. Men af og til så kniber de, det er vist de andres fejl. Eller også er det bare. Jeg sætter min hat over styr. Og selvom lektien bliver dyr, siger jeg Anne for fan. Tag og smil. Det er nemlig et spørgsmål. Et spørgsmål om stil. Så spiller de.
quando pian piano spariva lontano laggiù. Una musica dolce suonando soltanto per me. I left Trinidad because my woman was so terrible and ugly and very bad. I left Trinidad just because my woman was ugly and very bad. Everything I did was wrong and unusual. She even punished me when my friends were there. Everything I would do was wrong and she punished me when my friends were there. Let woman go, let woman go. She make you trouble, so let woman go. Let woman go, let woman go. She make you trouble, so let woman go. Hey! If you knew Susie like I know Susie, oh, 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 what a girl. There's none so classy as this fair lassie, oh. Jeg så den grønne skov, og jeg gik ind i. Der hørte jeg det flinke lille pindsvin. Jeg hørte først en dyb, og den blev snøften. Så puslede bladene i grøften. Så så jeg fyre klart en klassisk grønhed. Og sagde her pindsvin, I er ingen skønhed. Han svarede roligt med en venlig grønne. Åh, hvad rolle spiller faktisk også pø. Der var man har det godt, der var man har det godt. Gør det som noget, man ikke er så pæn. Der var man har det godt, der var man har det godt. Gør det som noget, man ikke er så pæn. Jeg ved, at pindsvin godt kan være prikken. Og lege nogle pude op i stikken. Men fyren her var venlig hele tiden. Hvorfor han var så glad, forstod jeg siden. Her pindsvin galte i en monotone. Fra solbærbusket svarede hans kone. Og fire børn kom frem fra deres gemmer. De sang i kor med rene klare stemmer. Der er mange mennesker, der kan gå og sukke. Fordi de synes, de ikke selv er smukke. En smule grænlig spiller ingen rolle. Der bare ikke hjerterne er kolde. To øjne, der er livende og varme. Der er lige et grimre hjerne, en masse charme. Det hjælper ikke spor med sukker snøfte. Det synes og pisse passerne i grøften. Når bare man har det godt, ja bare man har det godt. Gør det som noget, man ikke er så fed. Når bare man har det godt, ja bare man har det godt. Gør det som noget, man ikke er så fed.
Skal I hjem nu? Nej. Og hvor skal I heller ikke? Jeg har nogle flere, som vi gerne vil synge for jer. Hvis det er okay. Godt. Jamen, hvad siger I til æselsang? Var det ikke en... Kender I æselsangen? Det gør vi også. Heldigvis. Eller vi prøver i hvert fald. Ej, tag det nu roligt. Bare tag det roligt. Tag det roligt. Det er dejligt vejr. Lange og læsel trækker sin herre hjem i en hoppende, slingrende kære gennem landet over marker under sydens varme sol. Så lille æsel, lad være mig jage, spar dine ben, vi har langt igen. Haster det med at komme tilbage, ingen vil vinke til os din ven. Så bare tag det roligt og giv dig god til, vinder det når. Hør stille, stille kirkeklokker ringe, og spænder ingen, vinder det når. Du med min pige har forladt og glemt mig. Vi har slet ingen has på vores hjemvej. Så bare tag det roligt og giv dig god til, vinder det når. La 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 la. Husker du hendes forelskede blikke, hendes søde løfter og søde ord om kærlighedens bånd. Jeg var den eneste mand for hende, hun ville så som en brud til mig, sagde hun den falske troløse kvinde, før hun slog op og rejste sin vej. Så bare tag det roligt og giv dig god tid. Vinder det når. Hør stille, stille kirkeklokkers ringen, og spænder ingen. Vinder det når. Du med min pige har forladt og glemt mig. Vi har slet ingen hast på vores hjemvej. Så bare tag det roligt til, vinder det når. La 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 la. Jeg sagde det med babyen, ikke også? Det er altså mit barn. Men Thomas, altså det er jo ikke, det er ikke kun fordi, at det stiger, ikke? Altså, essensen er det, det er bare, at alt hvad du kan, det kan jeg gøre bedre. Jeg kan gøre alt meget bedre end dig. Det er da løgn. Det er da sandt. Det er da løgn. Det er da sandt. Det er da løgn. Det er da sandt. Det er da sandt. Alt hvad du siger, kan jeg sige klogere. Jeg kan sige alt meget klogere end dig. Det er løgn. Det er da sandt. Det er da løgn. Det er da sandt. Det er da løgn. Det er da sandt. Det er da sandt. Jeg kan skyde en ugle med en enkelt kugle. Jeg kan skyde en flue med en pil og bue. Jeg kan tæve dig i alt. Du er god til at slås. Ja. Fint, det er os. Alt hvad du synger, kan jeg synge højere. Jeg kan synge alt meget højere end dig. Det er da løgn. Det er da sandt. Det er da løgn. Det er da sandt. Det er da løgn. Det er da sandt. Det er da løgn. Det er sandt. Det var højt, hva'? Det skal også lyde godt. Det lød da skide godt. Gjorde det ikke det?
Thomas, der noget hedder fløjten. Nej, nej, nej. Hvis I bakker hende op, så skal I bakke mig op. Nej, nej. Det var noget skrigeri, det der. Fordi alt, hvad jeg synger, kan jeg synge svagere. Jeg kan synge alt meget svagere end dig. Det er løgn. Det er sandt. Det er løgn. Det er sandt. Det er løgn. Det er sandt. Det er sandt. Nå, men kan du drikke som en rigtig herre? Ja, det kan jeg sagtens, og får det meget værre. Jeg kan springe virkelig højt. Og så er jeg mig. Ja. Vel kan du ej skvat. Ja, toner du holder, kan jeg holde længere. Nej, jeg kan holde dem længere end dig. Det er løgn. Det er sandt. Det er løgn. Det er sandt. Det er løgn. Det er sandt. Det er jeg ikke var gravid, var? Jeg troede, det var, fordi du var gravid, og du fik ekstra nej, hjælp. Nej, nej, nej. Ellers var aldrig kommet hjem, altså. Nej. Du må øve dig lidt mere. Lidt mere støtte, Thomas. Du kan spørge Stig, hvordan man gør. Det er det der, jeg lever med hver dag, ikke også? Nå. Med toner, du holder, kan jeg sige hurtigere. Jeg kan sige alt meget hurtigere end dig. Det er løgn. Det er sandt. Det er løgn. Det er sandt. Det er løgn. Jeg kan stå på hænder. Jeg kan spille på tænder. Jeg kan synge færdig. Og gør væk mig, når du er færdig. Jeg kan bage en shepherd's pie. Og se, der bliver god. Nej. Så er vi to. Alt hvad du synger, kan jeg synge smukkere. Jeg kan synge alt meget smukkere end dig. Det er løgn. Det er sandt. Det er løgn. Det er sandt. Det er løgn. Det er sandt. Det er løgn, løgn, løgn. Det er sandt, sandt, sandt. En kombination af gode gamle BH, som jo heller ikke er nemt at komme ud af, og som jo ikke skrev cigaretter og whisky. Og så Osvald Helmut. Jeg forestiller mig... Ej, hvad går I får lige en Osvald-historie mere. Det ligger sådan, at han har sådan en klub, der spiller romtårte hver fredag. Og så det er Christoffersen og Balalaika Olsen og Jensen og ham selv. Sidder de der og spiller romtårte. Pludselig rejser Jensen sig op og siger, jeg har en standerlampe. Ej, fald ned, Jensen. Du er ikke nogen standerlampe, og du bliver heller aldrig nogen standerlampe. Jeg er en standerlampe. Nå. Så til sidst, så tænker de, okay, så er vi nødt til at ringe efter lægen, han kommer og henter ham. Og så siger Christoffersen, øv, så skal vi sidde her i billedragende mørke. Ja. Her er der altså Osvald og PH i samme drægtighed, og jeg er sikker på, at det var et par herrer, der kendte til det der med at sidde over en flok øl, og måske med sidevogn, og blive klogere og klogere, og rigtig, rigtig kloge, og de allerbedste venner til sidst, mine damer og herrer. Så kan det jo godt være, når man vågner op næste dag, at man så har det sådan her. Når din hals er en halv meters nedløbsrør, din tunge er som en brioche. Din drøv, den er stor som en galosje. Så er organet, der er løbet tør. Og så er det øl, hunden der glammer. Så er det bajer og en stime liven. Og så er det der, fra det stammer. Hør, nu gør den og tager sig igen. Stam den en bajer, så den ikke skal helt syne hen. Og mærk så hvor den leger. Nu lover den femme melen. Når du bades i ølsødens pinsler,
og du kaster dig frem og tilbage. Så er det dyret, der laver revage. Så er det hunden, der kræver sin pilsner. Ølhunden glammer. Tør du møde den stukkede blik? Og halsbåndet strammer. Hør den sulkende hæk efter hæk. Så den ikke skal helt syne hen. Og mærk så hvor den leger. Nu lover den fabelvænen. Så er der dem, der mest til afholdsun. Der hverken gør tid eller far, mine damer og herrer. Lad os samles i denne alvorstund og hylde, hvor grand den nu har. Og så pludselig gik hen, og så gik lige varmukken. Har jeg lyttet til ølhunden sukken? Og tænk, når man har trukket, er du sidste øl op, og har drukket den? Det var så, hvad vi havde til jer i denne her omgang, og den næste nye udsendelse, kan man sige, det er jo så på lørdag. Men I kan altid se klippene inde på internettet. Men farvel. Udsendelsen er sponsoreret af Kvickly i Middelfart. Se flere MLTV filmklip på www.middelfart.tv.